Hej alle sammen, så er det blevet tid til, at et nyt eventyr, det skal starte, nemlig mit YouTube-eventyr. Nu har jeg brugt rigtig lang tid på TikTok, og nu tænker jeg, nu skal jeg prøve noget nyt. Og det må sgu være YouTube, altså. Jeg synes, det blev fedt her på det sidste. Så lad os nu komme i gang her og se, om vi kan blive Danmarks største TikToker. Det var ikke nogen, der hørte. Største YouTuber, ikke også? Største YouTuber. Yes, og så vil jeg lige sige nogle kort ting, hvem jeg er. Jeg hedder William, jeg er 20 år gammel, bliver 21 lige om lidt. Og jeg bor i Danmark. Hvis der er andet, I gerne vil vide om, så skriv noget i kommentarer, for så kan være, der kommer en Q&A-video. Det går der på et tidspunkt. Men i hvert fald, jeg tænker, jeg vil poste video her på min YouTube-profil her. Minimum én gang om ugen. Hvad jeg kommer til at lave her, jeg tror, det kommer til at blive mange små, korte videoer. Daily vlogs og alt muligt andet sjovt. Hvis jeg har nogle idéer, så skriv det i kommentarer. Fordi jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal lave på YouTube. Men i hvert fald, jeg tænker, ha' det godt, vi ses igen i næste video.